og velkommen her til grønkålschips del 3. Vi skal nu have høstet grønkålschipsene og se hvordan de er blevet. Sådan ser de ud. Der er forsvundet lidt, fordi jeg er kommet til at spise lidt. Det er det værste ved de her grønkålschips. De er umulige at lade være. Så lav altid ekstra portioner. Det der tit kan være svært, når man laver noget i dehydratoren og kun arbejder på de her 40-42 grader eller måske endnu lavere temperatur, det er, at tingene stadigvæk bliver sprøde. Det er meget nemt med grønkål. De skal som sagt kun have en 4-6 timer, så er de faktisk helt sprøde og knasende, som du kan høre her. Så tager lige en mere. En god sprød ind her. Ja. Men jeg har lavet en lille overraskelse. Og whoopty. Jeg har lavet også lige nogle jordskokkechips. Så helt almindelige økologiske jordskokker. Skåret meget tyndt og fint ud. Nice. Og det samme gør jeg her med hvidløg. Vi sætter dem lige ovenpå her. Så hvidløg skåret i meget tynde skiver. Jeg kan også, de er så lidt stærke, så det er sikkert, at børnene skal have dem. Men man kan jo blande dem lidt, lave en triple chips med jordskokke, hvidløg og grønkål på toppen her, sådan der. Nå, jeg skal lige vise dig noget. Jeg skal vise dig den her. Fordi for at få skiverne så tynde, du kan godt gøre det med en kniv, specielt hvis du har en af de her ultra skarpe keramiske knive. Men det er faktisk nemmere at bruge sådan en her. Den kan du også se mere om inde på vorfood.dk. Men det er en slicer, men en justerbar slicer, og den kan faktisk gå helt ned til 0,5 mm. Altså en halv millimeter. Så det betyder her, prøv lige at se en gang, hvor tynd den er. Og det er nemt at gøre hver gang. Man kan selvfølgelig godt gøre det med en kniv også. Det kræver, at man er meget præcis og meget dygtig med kniven. Det samme med hvidløgene. Det er sådan nogle enkeltfeds løg, jeg selvfølgelig har pillet. Og på samme måde bare skåret på sliceren her. Så nu er der altså 3 muligheder. Grønkålschips, jordskokkechips og hvidløgschips og en god blanding til sidst. Så god fornøjelse. Ha' det godt. Hej.